Din BMW kan bringe dig mange steder. Det er din rejsekammerat i hverdagen og i fritiden. Der kan være overraskelser på vejen, men det er ikke serviceomkostningerne. Med BMW Service Inclusive er dine serviceomkostninger dækket til en fast pris. Servicen er altid udført af vores dygtige serviceteknikere og med 100% BMW originale reservedele. Så kan du være sikker på, at din BMW er 100% BMW. Når du køber en ny eller brugt BMW, så kan du med det samme bestille en Service Inclusive-kontrakt hos din BMW-forhandler. Din forhandler hjælper dig med opsætningen af BMW Connected Drive, der er den digitale assistent til din bil. BMW Connected Drive melder via BMW-appen, om din bil har behov for service. Du kan også kontakte din forhandler via appen til at booke en serviceaftale. Alt dette for, at du kan få det bedste ud af din BMW. Din bil er udstyret med så avanceret teknologi, at din BMW selv ved, når den har behov for service. En besked om service vil blive sendt til din valgte forhandler, og du vil efterfølgende blive kontaktet af en servicerådgiver. Men du kan naturligvis også booke service online, så snart du ser beskeden om service i din bil. Hurtigt og uden besvær. Alt dette for at gøre din hverdag lettere. Når du har din bil til service på dit BMW-værksted, så vil serviceteknikerne optage en BMW-servicevideo, når de efterser bilen. Denne video kan du se i din BMW-app. Er der noget ekstra, der trænger til at blive lavet, så vil der være et tilbud med, som du bare kan godkende direkte i appen. Og glem ikke, at når du får udført dine service på et autoriseret BMW-værksted, så er du naturligvis dækket af BMW Vejhjælp ind til næste service. Med BMW Vejhjælp er hjælpen altid nær, hvis der skulle ske det uventede. 24 timer i døgnet, 365 dage om året. Du kan kontakte vores eksperter direkte fra bilen, via din BMW-app eller over telefonen. Hvis vi ikke kan hjælpe dig via telefonen, sender vi hjælp afsted til der, hvor du er. BMW Vejhjælp er inkluderet i de første 3 år på en ny BMW. Overholder du alle serviceeftersyn på et autoriseret BMW-værksted i Danmark, så er der fri vejhjælp. BMW Service gør det nemt at være BMW-ejer, så du kan fokusere på det, der betyder noget. Ren køreglæde.